Det er den 16. maj. Klokken den er 19:38. Lige herinde i en lille lysning, man kan se på den anden side af åen. Der kom en basbuk, en spidsbuk, gående, som jeg også så i morges. Som med den samme ro, som den kom med i morges. Hæftig har der feber. Den stikker lige så stille hovedet frem. Går den om bag højen om. Der er en lille høj lige bag ved åen, som går, man kan se her, som går ned mod de træer, det store træ, der står derinde. Stikker den hovedet op lige her i kanten af busken på den anden side af åen. Stiller sig helt perfekt. Kigger mig dybt i øjnene, og så sidder og kigger på den og tænker, skal det være den første buk? Og så går skuddet. Jeg synes, jeg ser, at jeg kan se, den klapper sammen, men jeg kan ikke se den bag ved højen nu. Roen den stikker af ud i den her retning her, men kommer så tilbage og står og kigger lige herovre. Står og kigger lidt rundt, og så går den her vej rundt og ind på halvøen, der ligger over. Jeg håber satme godt nok, den er ramt rent.